Nu er vi kommet til det atletiske lege akt 2. Forstår du? Og nu er det til kategorien længdespring. Er du med? Forstår du? Nu er jeg dræber dig. Her starter vi med Bobby til at kaste. Og de to andre, der kun gik videre, er Rasmus og simpelthen Paul. Så kommer der Bobby, så er klar til længdespring. Ja, kom. Ja, det er flot. Ja, det er flot. Hop. Sikkert op. Du fører den konkurrence indtil videre. Og det er flot dans. Og nu skal vi videre til, ja, det er flot, til Paul. Og nu er det Paul, der skal til at hoppe. Det er vigtigt for en god sportsmand at holde sig i form. Så derfor træner Paul rigtig meget. Du skal løbe nu, Paul, din... Ja, du skal. Ja, det tror jeg nok, det var. Nej, jeg sagde ja. Jeg håber, at jeg kan vinde. Forstår du det? Stop nu! Nu kommer Rasmus så med et rigtig godt længdespring. Ja! Jeg ved, om han er død. Du er diskvalificeret for... Jeg er ikke diskvalificeret.